Nej, vi er chak 8. Shubang! Fedt, tag plads. Jeg står lige ved at stille mig her. Du skal huske, at jeg lige skal hjælpe dig derom. Ja, og det er din egen. Jeg har sol i øjnene her. Det er faktisk meget godt. Hej, og velkommen til Burma. Nu når man som arme sømand kommer i land, så vil vi gerne give jer en guide til, hvordan man virkelig får noget ud af kulturlivet i Burma. Så det første, vi skal møde, det er, at vi skal en tur på markedet, så vi kan få stillet vores sult. You can buy. Og Poulson. De er meget ivrige for at sælge og fortælle om, hvor gode råvarer de har, og det er faktisk det er faktisk rigtig billigt, og det er en oplevelse værd, så man kan få stillet sult. Tak skal du have. Tak skal du have. Når man så har fået stillet sin sult på maden, så får man stillet sin sult på livet. Og det er der jo ufattelig mange gode måder at gøre på her i Burma. Og mange eksotiske og flotte måder at gøre det på. Og man behøver ikke nødvendigvis få den helt store tegnebog frem for at få den i hus. Men den slags oplevelse er der i hvert fald også til. Når man så ligesom er kommet videre og ligesom har fået overskud igen, så skal man ud og have en øl med kammeraterne nu, når man har været så langt ude på havet. Og nu skal man have delt nogle oplevelser. Og det er der også gode muligheder for her i Burma. Vinen, den er billig, og smøgene, de er taksfrie. Og der er hyggelige lokaler, man kan få en god snak med. Og de er skønne. De er virkelig rare, og det er billigt, og de er her for jeres skyld, og de vil gerne fortælle historier, de vil gerne dele det med jer. Når man så ligesom er ved at være mæt på alle tænkelige måder, selv oven i hovedet, så kan man fortsætte. Og faktisk så er der alverdens muligheder for bare i det her frie, åbne og utrolig varme land for øvrigt. Bare at lægge sig ned og tage en lur og føle sig fri ude i det åbne. Det er tilladt. Og når man vågner næste morgen, jamen, så starter man jo bare forfra på hele møllen en gang til. Så vi byder jer meget velkommen til Burma og glæder os til at opleve jer her i vores lokalsamfund.